Det er jo faktisk næsten ligesom sirup. Man kan se, at det hænger sådan op ad siden her, sådan helt sirupagtigt. Og det er jo det, der efterlader den her gode eftersmag i ganen. Og det er det kaffe, det skal være. Det er god kaffe. Det skal ikke være noget, der ikke... Det skal ikke bare... Men når man drikker det, så bare ryge ned i halsen. Den skal efterlades i ganen med en dejlig mundfylde. Og det er god kaffe. Altså ideen med det i at tegne en kaffe, det er faktisk at ligesom, hvad skal man sige, provokere branchen lidt til. Alle de snakker om, at vi gerne vil have et samarbejde med restauranter og vi gerne vil vinde og mænge os mellem Michelin-restauranterne. Men der er ikke rigtig nogen, der gør noget ved det, og det her det er så min tilgang til at sige, prøv at høre, vi er kreative også i vores fag. Hvorfor skal kokken og baristen ikke arbejde sammen om at lave et produkt? Vores slutprodukt er jo gæstens oplevelse. Og det er det, jeg gerne vil prøve med de her mønstre her, for ligesom at prøve at vise, at jamen, altså, der er et kæmpe arbejde, der ligger bag det. Ups. Ja, det fungerede ikke helt godt. Det var vist nummer. Selvom, jeg vil sige, det der jo er det fede ved det her fag her, det er jo, at et eller andet sted, selvom man kan være pissedygtig, så når man får en ny kop, og man skal lave et nyt mønster, så kan det stadigvæk gå galt for en. Så det er stadigvæk øvelse hele tiden for at perfektionere, hvornår man lige skal begynde at tippe kanden, og hvornår man skal begynde at hælde til osv. Og det er jo, så det slutter jo aldrig, og det er jo fantastisk.